Hello. You know you look even better than the way you did the night before. And the moment that you kiss my lips, you know I start to feel wonderful. It's something incredible. There's sex in your chemicals. Oh. Så, det viser godt. Kom med kampresultat. 3-0 til Tåsinge. Nej. 5-0. 5-0? Ja. 5-0. 5-0? Ja. 5-0. Fantastisk, så skal vi score nu. Man of the match. Og det går løs. Tak. Det var måske den sidste, jeg lige knævede. Jeg tror, jeg fik det, da den lå i boldnettet, den der. 5-0, målscore, Troels. Og Per, pas på! Jesper, hvem skal vi passe på i dag fra det andet hold? Nummer 9. Nummer 9. Hvorfor? Er han god? Ja, han er på midten. Han har lige via bolden. Spiller han nu. Hvad bliver kampen, min Grosen? Ja, det bliver en, jamen, det bliver faktisk en 4-1'er. Til Tåsinge? Ja, det er kun fordi banen er glat, at de får det ind. Og målscorene bliver? Men hvad fanden? Jeg tror sgu Klinge, han scorer 2. Det er ulækkert at sige, men det gør han sgu. Jamen, det gør han sikkert. Så scorer Troels nok også et. Og så den sidste, det skulle da næsten være sådan en helme på et hjørne eller Torbesen eller sådan noget, lige fordi vi er herude. Nu skal vi se, om vi scorer. Nej. Og det var ordet her fra sidelinjen, en blom i halvlejen. Så er vi klar. Du ting er allerede på banen her til den her vej. Ringe skal lige bruge lidt tid til at komme sig over den bag 3-0. Men hvor lige ved, hvor det ender. Hvad siger du, Torben? Lige lidt godt kaffe. Skal du have med din Torben efter kampen i dag? Til de uvilde seere, så kan vi sige, at min Torben består af... Og en pils. Ja, tak. Hey.
Ej, hvor han er færdig. Målmand nummer 2 er skadet. Der er frispark, og han får den simpelthen lige i mausen. Lige i ølsækken. Det er Ringes voldsomt presspil her. De er bagud 3-0. Jeg har sagt, at han får et sæt efter kampen, hvis han scorer. Det var godt nok et kast, Søren. Er sprayen med i dag? Vi mangler jo Jens og Patrick, så. Wow, hvor kæft det er dårligt. Jeg så griner noget, det var. Hvad var det for et kæft? Det var i hvert fald. Lars er et fint murnavn, faktisk. Så er der sådan Philip, han er sådan, han arbejder i en tøjforretning, ham der. Det ved jeg ikke, gætter jeg bare på. Så ikke så. Nej. Kaffe i kanden foran 3-0 ved halvleg. Der er god stemning. Vi fortsætter ikke muskelfinger lige halvleg. Vi bibeholder det, vi har. Porteria, ikke? Den finder hun. Er det piver? Oj. No! No! Ja, no! Mathisen, hvad siger vi til kampen i dag indtil videre? God kamp. Jeg synes ikke, at vi... Jeg ved faktisk ikke helt, du fanger mig lige på det forkerte. Ja, men det er også sjovt. Hvad siger overraskelsen i dag? Har vi haft nogen der? Ja, overraskelsen, det var sådan, han ikke kunne løbe. Lige pludselig, der var hjørnet op i den anden. Jeg ville da få den komme op i den anden ende, jo. I det mål, der. Slutresultat 5-0. Den kaldte Johan. Inden kamp, ja. Yeah.